at vi gør. Vi bare spiller videre på. Fordi vi er rimelig dårlige. Ja, og vi har ikke facecam på. Det skal vi nok lige have anskaffet os. Fordi på et vi tidspunkt. har ikke købt et webcam endnu, desværre. Eller, vi har. Vi har bare brugt et webcam til overvågningskamera kamera. Det er noget, som Jeg bliver sur over. ja, det kan vi også godt sige. Det er et hyggeligt spil. Hvad man Men han taler ikke. Han er 2. Sådan! Nej, vi er 8. Vi bruger den aggressive taktik. Well, if you're hearing this and you made it to day 2, congrats! I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses. Jeg har lige på skærm. It might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know. Interestingly enough, Freddy himself doesn't come on stage very often. I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right? I also want to emphasize the importance of using your door light. There are blind spots in your camera view, and those blind spots happen to be right outside your doors. So if you can't find something or someone on your cameras, be sure to check the door light. You might only have a few seconds to react. Not that you would be in any danger, of course. I'm not implying that. Also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time. The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time. I guess he doesn't like being watched. I don't know. Anyway, I'm sure you have everything under control. Talk to you soon. Vi skal bare lige finde ud af, hvordan vi gør. Ja. Det er svært. I skriver i kommentarerne til os, vores kanal Shiny Raids, så gør vi det. Ja. Det er de 3 bedste idéer, og så udvælger vi det. Ja. Helst noget, hvor det bliver skide Bare bange. Ja, det vil være godt. Ja. Og heller ikke noget, der er sådan alt for pengekrævende. Det er godt. Ja. Det er allerede, eller vi har overlevet 1 time. Vi har lavet 25% på 1 time. Så det er jo selvom det ikke lyser. Vi skal næsten ikke gå ind i kamera. What? Slukker lige lyset. Okay. Oh my god. Oh my freaking god. Hvis der er på et tidspunkt, hvor vi bliver helt stille, når vi har 0 power, så er det fordi, vi går sådan både i chok. Ja. Og så... Nej, kyllingen går. Nej, nu gør vi den der. Vent. Nu gør du.
Nå, den her. Han er her ikke. Han er her, han er her. Så åbner jeg. Okay, det er gode tegn nu. Så, ja. 3 timer, vi har 30. Nej, okay. Vi laver en giveaway på net 2. Hvis vi når til net, hvis vi gennemfører den her og næsten, så Hvis vi når til net 5, så er der giveaway. okay. Så. Ja. Jeg er bange for kyllingen. Ja. Wow, den er scary. Hold fast, den er irriterende. Den går snart nu. Hvor er det gode tegn på? Eller jeg tror, man kan gøre det faktisk. Lige pludselig. Det er der, den anden. Okay. Undskyld. Til aggressiv. Vi skal overleve 2 timer med døren ude. Det kan vi ikke, selvom det ikke er noget. Det er ikke noget at overleve 2 timer. Så skal vi ikke kigge i kameraet. Ja. Bare lige hurtigt. Jeg er bange. Okay. Jeg er bange. Jamen, Ja. der er Jeg er bange. Jeg er bange. Jeg er bange. Nej, Oh my god. Oh my freaking. Oh no. Men jeg kan ikke se ham. Nej, eller ikke. Nej, 0. Okay. 0, 0, 0. Det blev desværre ikke. Nu er vi så lige blevet til øjne i en bamse. Yes. Så Tror du for det for den her gang? håber vi ses igen. I Five Nights Pizza. Se jer.